Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I må undskylde noget musik i baggrunden i den her, men det må jeg overleve. Som I kan se på titlen, så skal jeg vise jer, hvordan I kan få bas i jeres headset. Men mere vil jeg vise jer faktisk i den her video, men det står der ikke i. Jeg står bare i bas. Men jeg vil vise dig, hvordan du får selvfølgelig bas. Loudness, så er det headset bliver højere, hvis du har problemer med det. Og så vil jeg også vise, hvordan I får surround sound i headsetter. Og det er meget nemt, det hele, når du gør lige hurtigt. Sådan der. Og så det første du gør, altså step 1. Du går ned i den her højttaler, den lille speaker. Går op i den her. Hvis det er et andet logo, der var der, så er det lige meget. Så skal vi bare stadig ind på den. Det er helt det samme. Så går jeg ind på niveauer, den skal ikke gå ind på. Hvis det ikke er særlig højt, så kan du altid gå op på 100. Hvis headset og venner over Skype siger, at det er lavt, og den er hernede, så det skal bare tage den her. Og så her. Så kommer I til, hvis noget det er taget af, så skal I tage det til, hvis I gerne vil have bassforstørrelse, surround sound, og eller loudness, equalizer. Så bliver det højere, surround sound og bassforstørrelse. Det er jeg taget til, så ja. Og I kan bare tage det til og fra, så nemt er det, det er bare lige til. Og hvis du har rumtilpasning til, så skal du ikke tage til, fordi så skal du gøre det med dit surround sound og ja. Så tak fordi I så med, og det var Sindex her.